alle sammen, det er så simpelthen blevet torsdag, og det er blevet dagen efter min sidste vlog, og ja, klokken den er sådan et eller sådan noget, tror jeg. Jeg sidder lige hjemme i mine vante omgivelser, eller hvad vi kalder det, ja, og jeg er træt. Jeg ved ikke, altså sådan, kender I det der, når man sådan bare er sådan lidt træt, og så sover middagslur, sådan en tidlig middagslur, og så man sådan, det hjælp bare ud, ikke-agtigt, så bliver det med bare, ja, jeg ved ikke. Det er også derfor, jeg først sådan logger nu, fordi at det fungerer bare ikke. Jeg er lige i gang med at tænde min computer. Jeg fandt lige ud af, at det var meget, meget varmt på værts. Men jeg skal lige redigere vloggen fra i går. Og så, hvorfor er jeg helt rød der? Nå, ja, okay. I hvert fald, så skal jeg redigere vloggen fra i går. Jeg er sådan totalt, jeg ved ikke, ja. Ja, sådan er jeg. Jeg skal jo lige redigere den der vlog fra i går. Så tror jeg, at jeg skal i bad. Lige, det tænker jeg måske lige kan sådan kigge mig lidt op. Og så skal jeg til Ilse Jacobsen event senere. Jeg mener måske, jeg fik fortalt det i vloggen. Tidligere, jeg ved ikke. Tidligere, den anden blog. Okay, so sorry, og sådan her, jeg ved ikke, hvad der sker. Men jeg skal i hvert fald mødes med Nuria igen, og ja, det er sådan, I tror, I kan lave andet, når vi sammen med Nuria. Men altså, det er bare så skidesmart, når vi skal til events og sådan noget, fordi så sådan krydser vi alligevel hinanden på vejen, så ja, det giver ret god mening, ligesom at føles. Men nu vil jeg i hvert fald lige tænde for Final Cut Pro her, og lige få redigeret den skide blog. Det er ikke en skide vlog, men jeg skal bare redigeres, og så skal jeg i bad. Og så håber jeg, at det hjælper dig på det hele. Det kan også være, at jeg skal have en kop kaffe eller sådan noget, fordi det kan lige måske lidt. Ja, det er i hvert fald update nu. Jeg skal nok opdatere, når jeg er lidt mere frisk, og når jeg har fået redigeret det. Så jeg er lige blevet færdig med at redigere den vlog der, jeg lige sådan, den de andre dage, den jeg lige snakkede om. Og så gik det op for mig, at jeg nævner, at jeg havde bestilt par sko, som jeg ventede på, kom, og så var de aldrig kommet. Men nu har jeg selvfølgelig fået dem, så nu vil jeg selvfølgelig vise dem, og jeg er lige gået ned og skudt for at finde dem. Jeg fik dem i går, må det have været, nu skulle jeg simpelthen holde kameraet ordentligt. Skide godt. Men i hvert fald, I kan se, de er fra Reebok, og Pump It Up står der her. Det er simpelthen, fordi det er deres Instapump. Og jeg har i vildt lang tid ønsket mig et par Instapump, og jeg bestilte et for 2 år siden, og sådan noget, og nu kommer jeg til at bestille et par mere. Så hvad kan man gøre? Ja, jeg har selvfølgelig haft den åben, så det ligger ikke så pænt mere. Men det er i hvert fald et par Instapump, og det er sådan, hvis nok noget samarbejde med det her Jungle Girl, som det hedder. Som hvis der er nogen, der laver badetøj og sådan noget, i sådan lidt vintage stil eller look eller sådan noget stil. Det er i hvert fald mega fedt, prøv at se den her. Og så er skoene sådan her. Jeg synes, der er totalt meget sommer over dem. Der er sådan noget nethaløj her bagpå, og sådan, jeg er virkelig in love. Og prøv at se selv skålen. Sålen hernede, der står Jungle Girl, og så er der sådan noget strand og sådan noget. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men jeg er virkelig helt opkører. Jeg er simpelthen så sneaker-obsessed. I har måske også set min sneaker-samling. Og siden jeg har lagt den op, har jeg allerede fået 2 nye på sneakers, så det er skide godt. Men prøv lige at se, kan vi lige overveje, hvor fede de er. What? Og de er, hvis der er nogen, der tænker, så de bare købe på Reebok hjemmeside, men jeg tror desværre allerede, de er udsolgt. Men jeg vil prøve at linke dem, hvis jeg kan finde dem. Jeg skal lige til at gå, og jeg tænkte egentlig, at det var tid til sådan outfit, ja, dagens outfit. Og jeg har en sådan mørkerød ruskensjakke på fra Zara, som I kan se her. Den er en lille smule for stor, hvilket er lidt irriterende. Men sådan er det med smykker, der har jeg sådan en StarTag halskæde fra Janne König, og så mit ur og min ring og sådan noget, som jeg plejer. Derudover så har jeg min Nørgaard på strøget t-shirt på, den med røde, blå og hvide striber, som sådan rigtig mange har. Så har jeg en neddel på fra Neo Noir, tror jeg nok det er. Men ja, Sara, eller nej, nu er jeg og mig har bestilt en pakke fra Sara, så har jeg egentlig en cowboy neddel liggende hos nu er lige nu, så hun tager med, og så skifter jeg nok højst sandsynligt på vejen, og så har jeg min Adidas Superstar på, men ja, som sagt, så skifter jeg nok sådan lige neddel, tror jeg i hvert fald, ellers så den her, den fungerer fint nok, men jeg ved ikke, ja, må vi se. Nu kom der lige nogen. Det var super hyggeligt. Men nu har jeg fået min kopper i nederdel. Så nu er mit outfit on point. Du ser altså kun din nederdel lige nu. Jamen det er okay. Det er okay. Det er lige nu, at jeg er i gang med at filme. Jeg har det virkelig varmt faktisk. Det er så varmt. Nu skal vi derhen. Yes.
det er i dag blevet fredag morgen, og ja, jeg fik ikke afsluttet vloggen i går og sådan noget, fordi det der event, det var bare sådan sindssygt hyggeligt. Jeg fik optaget sådan et klip og sådan noget. Jeg håber, I kunne fornemme, hvor lækkert det var, og vi mødte jo Ilse Jacobsen selv, og hun var bare sådan mega sød og sådan noget. Så ej, det var virkelig, virkelig et hyggeligt event. Men jeg tænkte sådan, at jeg lige ville vlogge lidt i dag også, for jeg skal filme lidt og sådan noget, og det, ja, det havde jeg egentlig bare lige lyst til. Nu sidder jeg og lægger nejlak. I kan se min negle uden nejlak. Det er ikke et kønt syn, og jeg har klippet min negle ned. Det ved jeg ikke, om I sådan, måske lagde mærke til sidst, jeg viste min negle. Men jeg havde en pegefinger, der knækkede. Ja, så det er virkelig irriterende, men sådan er det. Jeg skal i hvert fald filme noget video i dag. Og det, ja, det skal vi finde ud af. Så er jeg lige i gang først. Jeg overvejer lidt, I kan se, at jeg vaskede hår i går, og der er sådan faktisk en del af farven, der røg ud allerede. For det er ikke sådan en permanent farve, det er sådan en, der bare holder nogle hårvaske. Og det kommer også selvfølgelig meget ind på, hvordan dit hår er. Men jeg overvejer lige, om jeg skal give det en gang mere pink, inden jeg skal til at filme måske. Det kunne være meget fedt, tænker jeg. Så det er sådan set lige sådan, dagen starter. Så ja, jeg skal nok lige vende tilbage, når jeg har fået lagt nejlak og sådan noget. Men jeg har tænkt, at jeg skal lægge den her fra Oslo Airlines. Og den her er i farven MOI. Det er Mitiaro Island. Yes, det er i hvert fald bare sådan en fin, lidt lyserød, lilla-agtig farve. Det synes jeg er meget naturligt. Og den passer godt til den video, jeg skal filme. Jeg vil ikke helt afsløre det endnu. I får nok lidt at se senere. Men den skulle meget gerne være oppe søndag, regner jeg med. Så ja, I får det at se det i hvert fald. Men yes, så jeg vil lige få lagt nejlakken færdig, tænker jeg. Nu sidder jeg i bilen med min mor, og jeg har slet ikke fået filmet endnu. Klokken er sådan snart et. Vi besluttede os lige for at tage films, fordi at, min mor hun ville gerne i Zara, og jeg ville gerne lige ud og se på en kjole, som jeg så Clara var nede på i går til det der Ilse Jacobsen event. Fordi vi skal til noget fødselsdag og sådan noget, hvor jeg skal have en kjole på. Så vi tager til films, så nu skal vi lige ud, og vi håber ligesom, at de har tingene. Ja, jeg kører lige sådan ikke rigtig noget makeup på, for jeg tænker, at jeg skal hjem og filme, så det gad jeg ikke. Nu prøver vi lige at finde parkeringsplads. Yes. Jeg er kommet hjem nu, jeg fik ikke filmet så meget sådan på Fields. Yes, jeg fik shoppet lidt, jeg ved ikke lige om jeg skal vise det her, eller om jeg hellere havde lavet et haul på et tidspunkt. Det var ikke sådan vildt meget, men det var lidt. Nu har vi så købt jordbær til i aften. Det er bare min mor og mig, der er alene hjemme nemlig. Så jordbær til i aften, og så har vi købt nogle muffins til nu, så vi er i gang med at lave en kop te og sådan noget. Så det er vildt lækkert. Og min mor har også købt kirsebær, og de ser jo sådan overdrevet gode. Så det er bare mega sommer, synes jeg. Klokken den er simpelthen meget renere, jeg ved faktisk ikke, hvilken klokken er. Skal vi prøve at se, den er 10 minutter i 6. Skide godt, I kan se, at jeg lægger min ting. Jeg faldt i søvn, og så er det altid det der med sådan, så vågner man, og så er man sådan, hvor fuck er jeg henne? Hvor lang tid har jeg sovet, og så har man sovet i sådan 100 år. Ja. Så nu skal jeg nok snart spise noget med min med aftensmad med min mor, tror jeg. Jeg har ikke fået filmet, så det er skide godt. Ej, jeg ved ikke. Altså, det er ikke fordi, det sådan, som sådan gør noget, fordi i morgen har jeg også fri, så der kan jeg ligesom nå at filme, og så vil jeg jo gerne have videoen op om søndagen. Så jeg skal nok nå det hele, men det var sådan, så typisk. Men okay, jeg tror, jeg havde lige brug for sådan lige at tage en slapper. Så nu må vi se, det kan også være, at jeg når at filme noget efter vi har spist, men jeg ved det ikke rigtigt. Nu må vi lige se. Men oh my god, kender jeg ikke det der, når man sover, og man føler ikke, man vågner bagefter, man er bare sådan... Ja, jeg ved ikke. Jeg har haft så meget at lave det sidste stykke tid, så jeg sådan... Jeg ved ikke. Jeg tror måske bare, at jeg har brug for at slappe lidt af. Prøver i hvert fald lige sådan at sige til mig selv. Så ja, der skete ikke lige så meget i dag, som jeg regnede med. Eller det gjorde der, men på en anden måde. Så ja, okay, jeg ved ikke. Jeg tror bare, jeg skal stoppe med at snakke og bare lige ligge og vågne lidt. Så det er nogle timer siden igen, og jeg er virkelig dårlig til at vlogge, når jeg bare sidder herhjemme, fordi det sådan... Jeg ved ikke, jeg havde tænkt, at jeg skulle lave alt det der og sådan noget, men det skal ske nej. Men klokken den er lidt i 10 nu, og jeg sidder faktisk bare og stener YouTube. Jeg sådan... Ja, jeg prøver lige at catche op på de sidste par dage, hvor jeg ikke har set YouTube, så ja, det er det, der sker. Jeg fik ikke filmet efter, vi har spist, fordi jeg også skulle træt. Men jeg fik filmet vores aftensmad, vi fik muslinger, og det var mega sommeragtigt og mega lækkert, og vi fik jobbet til dessert. Det glemte jeg bare lige at filme, fordi... Det smager godt, så ja, men jeg tænker i hvert fald, at nu vil jeg lige sætte mig til at redigere lidt den her vlog, så I kan få den op sådan lørdag, ja, og ja, så
håber, at det kan nå at få den færdig. Det kan jeg helt sikkert. Men ja, så vil jeg i hvert fald bare slutte den her vlog af. Jeg håber, I synes, det er lidt hyggeligt, at jeg vlogger. Jeg synes i hvert fald, det er meget hyggeligt, også selvom jeg sådan, måske ikke helt er så god til det nu, vel? Men det kommer forhåbentlig. Men ja, I må i hvert fald huske at smide et kæmpe like, hvis I kan lide, at jeg vlogger. Og husk også lige at smide en lille kommentar, og husk at abonnere på kanalen. Og så ses vi nok bare snart. Jeg ved ikke lige, hvornår i en vlog, men ellers så kommer der jo selvfølgelig også en rigtig video på tidspunkt, ikke? Så ja, det er skide godt. Men vi ses i hvert fald snart igen. Hej.